Jeg hedder Emil, jeg er 26 år, og jeg kommer fra Hornbæk. Selvfølgelig kommer fra at spille spillet lidt, og ja, se hvad det føres, ikke? Hej. Hej. Andrea? Hej, jeg hedder Emil. Er du klar? Er du klar til det her, eller hvad? Mit navn er Andrea, jeg er 23 år gammel. Jeg kommer fra Nørrebro, og jeg er her for at lære at blive den bedste koder i landet. Hej. Hej. Hej, Leona. Andrea, Godt at møde dig. i lige måde. Hej, hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Emil. Hej, Leona. Hej. Godt at møde dig. Mit navn er Leona, jeg er 22 gammel og kommer fra Snekkersten. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg er her. Bare det sol og varme, det er det bedste for mig, så det glæder jeg mig til. Ej, der er brev. Nej. I har 24 timer til at kode en hjemmeside. Den bedste bliver partner med den nye pige, der kommer i aften. Hvad tror I, der kommer til at ske? Og sådan, altså? Jeg ved det ikke. Jeg håber ikke, jeg ryger på solo. Tror I, hun er sød? Jeg håber det.